Jeg er lige begyndt at modtage goodiebox igen, og den her februar måneds goodiebox, den er altså helt vild, fordi at temaet det er The Big Five. Det betyder, at goodiebox de fylder faktisk 5 år i år. Så jeg vil lige vise jer, hvad der er i månedens goodiebox. Alle tingene i den her måneds goodiebox, det er altså full size, og det er ret vildt, fordi at boksen koster faktisk kun 119. Det første jeg vil vise jer, det er noget jeg er ret glad for faktisk, fordi at det er den her palette fra Sleek, øjenskygge-paletten. Og en anden ting, det er øjenskyggebørste. Den er altså vildt lækker, fra et mærke, der hedder Luxie, nummer 120 Detail Round Blender. Jeg er ikke særlig glad for at bruge øjenskygge normalt, og det har virkelig været noget, jeg har tænkt, at jeg skal begynde at bruge lidt mere. Så de her to, de skal helt klart bruges. Jeg elsker makeup, men jeg har altid været lidt ekstra glad for hudpleje faktisk. Jeg har altid brugt sindssygt meget body lotions, og jeg har også altid haft et problemhud, så jeg elsker at prøve nye cremer til ansigtet og masker og you name it, altså cremer. I love cremer. Og der er faktisk også et ansigtsprodukt her, fra noget, der hedder Unani. Dermo Defense Face Mask. Det er en fugtmaske, så den glæder jeg mig virkelig, den skal jeg prøve i dag. Og så er det noget helt tredje. Sådan noget Heavy Sugaring. Hårfjerningsprodukt. Og det har sådan et Astma Allergi Danmark mærke. Så ja, yeah. Det har jeg ikke lige prøvet før. Men det skal da helt sikkert prøves også. Og så her til sidst, der er også et makeup produkt fra noget, der hedder Emité Makeup Diamond Heart Cream. Den ser sådan her ud. Ja, man kan faktisk ikke rigtig se noget, men jeg tror, det er en highlighter. For at gøre det lidt idiotsikkert, så er det jo mega fedt, fordi de lægger faktisk sådan en her med i goodieboxen, hvis I ikke allerede ved det, hvor de beskriver alle produkterne. Så nu vil jeg lige prøve at tjekke, fordi den ser sådan her ud. Ja, det er en highlighter. Og her til sidst, så er der sådan en her med. En gavekode til Jane König smykker. Så ja, den glæder jeg mig også til at bruge.